Hej hej alle sammen. Her kommer lige en lille kort video om mit sellout stream i morgen, fredag kl. 16:00. Det er basically sådan, at jeg mangler nogle penge til at kunne betale mine regninger. Og det er ikke noget, jeg er specielt stolt af, men det er sandheden, og det er det, jeg sådan er nødt til at arbejde lidt ud fra. Så derfor så går jeg full on sellout og gør en masse fjollede ting for donationer. Det bliver sådan, at for 50 kroner, der tager jeg et shot. Det kender I som fra, hvad skal man sige, fra Drunk Streams førhen. Og det er sådan, de fleste gør det, 50 kroners produktion. Så tager man et shot. For 100 kroner, der kan man ønske en sang, som jeg skal synge på stream. Og det foregår sådan, at jeg går på YouTube, så finder jeg en karaoke-version af den sang. Og så synger jeg den så godt, som jeg nu kan. For 200 kroner, der kan man vælge et spil. I mit bibliotek selvfølgelig, et spil jeg har i forvejen, for det er ikke noget, jeg skal ud og bruge penge på spil. Som jeg skal spille i en time, for 200 kroner. For 250 kroner, så kan man vælge et spil, jeg skal spille i en time, og vælge en sang, jeg skal synge. Jeg laver selvfølgelig en liste i beskrivelsen, så I kan se præcis, hvad man kan få for sine donationer. Så vil jeg egentlig bare sige, at streamen starter kl. 16 i morgen fredag, altså den 19. maj. Og jeg håber, at jeg ser så mange af jer som overhovedet muligt. Det bliver cringe, det bliver akavet, og det bliver fucking sjovt. #sellout. Vi ses.